spise flødeskum med ketchup. Okay. Ej, hold kæft. Må man godt... Vi skal spise det alle sammen. Det jeg vil blive flødeskum først. Jeg synes simpelthen, at det må man lige slutte det hele med en gang. Og flødeskum smager bedst. Det er munden med, Bjørn. Lasse, du kan meget lide det. Jeg kan ikke gå. Nej, jeg kan ikke. Jeg skal ikke bare... Jeg har mere ketchup end hun har. Nej, bare spise det. 1, 2. Nej, jeg kan sgu da klamt.